Hej og velkommen her til Dirt 1, afsnit 2 eller episode 2, eller hvad man nu skal kalde det. Og jeg spiller som sædvanligt på PC, og jeg optager det her gameplay med Fraps. Så vi skal sådan set bare lige videre. Vi tog to sidst, og den her gang så tror jeg også sagtens, vi kan nå at tage to, selvom den her T1, den kunne godt kunne blive en smule svær. Men jeg synes bare, at vi skal springe ud i det. Og det der crossover, som normalt bliver kaldt SS, altså Special Stage, i hvert fald i Colin McRae Rally-spillene, som man selv nok husker det fra Windows 95 og PlayStation 1, så var jeg en af også dem, der spillede temmelig meget af Colin McRae Rally. Fordi jeg... Det var så også, mens han havde en gnist som co-pilot. Og det var faktisk også nogle rimelig gode spil. Dog har jeg ikke fået spillet Colin McRae 4.0, og spillet heller ikke 2.0 og særlig meget. Så jeg stoppede sådan lidt med at spille lille Colin McRae-spil, da jeg forlod PlayStation 1'eren. Og så da jeg kom over i PlayStation 2, så spillede jeg World Rally Championship-spillene. Hvor jeg spillede de tre første, da de var rimelig geniale, i hvert fald den første. Så det var lidt af en skuffelse, da jeg prøvede, da de så lavede den nye her, der så kom her i 2010, mener der var. Den var en smule skuffelse, men jeg må sige, at træeren af den nye af dem, den ser faktisk ud til at være ganske fin nok i både styring og grafik. Men ellers så vil jeg sgu så rigtig gerne bare ønske, at de måske lige så lidt stort på selve grafikken, og så er de så sørget for at have en rimelig lækker styring og et skide godt gameplay. Det synes jeg nogle gange godt, man kan savne i selve bilspil, fordi at mange udviklere, de er jo så, så forhippet på, at de skal have en super flot grafik. Fordi nok fordi, at dem folk, der køber spillet, de altid går efter det. Men på et tidspunkt, så kommer de jo nok til at savne, at man har et skide godt gameplay. Og det synes jeg mange gange, at man faktisk mangler i bilspil i dag. At man faktisk mangler den der følelse af, at man bare har lyst til at sidde og spille i flere timer og træk. På samme måde, som man har det med f.eks. Dirt 2. Der kan man godt sige til sig selv, at man skal lige have et enkelt ræs eller to, og det ender med, at man sidder og spiller 4 timer. Og det synes man mange gange, man mangler. Okay, det havde jeg da selvfølgelig også dengang, løbet var færdigt. Men altså, okay, det havde jeg selvfølgelig også dengang med Forza 3, ikke? Fordi jeg jo selvfølgelig på det tidspunkt ledte efter nyt bilspil og alt det der. Og det må man da så sige, at jeg sådan set fik. Og det gennemførte jeg så også et par gange og brugte ufattelig mange timer på at sidde og spille det spil. Dog har jeg så i dag, hvor jeg så langsomt prøver at arbejde mig op til, sådan jeg kan spille igen, sådan som jeg plejer. Det der med at lige holde koncentrationen i længere tid ad gangen. Det kniver det sådan lidt med en gang imellem, men jeg må sige, at når man går i gang med Dirt 1, altså hvis man er fan af rallysporten, ikke, jamen så er det faktisk utroligt fedt. Jeg kan ikke huske, hvor mange gruppe B-biler der er med, men jeg ved i hvert fald Audi en Hill Climb, den er der. I hvert fald Audi Quattro'en. Og den bil, den er faktisk også kommet med i Forza 4, også som en DLC. Den ligner også meget den der... Gruppe B-bil også var, der faktisk var en af de bedste rallybiler, der nogensinde har været, fordi Stig Blomqvist, en svensk rallykører også, som jeg voksede op med hans karriere, han kørte også sådan en, og han har også kørt Saab, har han også, eller Saab. Det har han faktisk også kørt, og han har også kørt for Stig Blomqvist. Hvis man ser den dokumentarfilm, der hedder Too Fast to Race, Der kan man også se Stig Blomqvist i også, hvor de også snakker om, hvilke teams, der kom frem og det. Og den handler faktisk om gruppe B-rallyens historie, og hvordan rallyen den startede. Så det er faktisk også en rimelig god dokumentar, og der er flere, der har uploadet den på YouTube. Så det er sådan set bare at se den, hvis du er rimelig vild med rally, og du lige har tænkt dig at vide lidt mere om det, så er det faktisk temmelig rart at lige se den dokumentar. Den er meget godt fortalt, og man ser altså også nogle af de biler, man måske kan huske, man engang har set i små klip, når de for eksempel nævner legender eller sådan noget der. Så det er faktisk en rimelig god dokumentar at se den her Too Fast to Race.
Og den kan jeg i hvert fald varmt anbefale. Det kan jeg da helt klart, hvis man er til motorsporten. Og der er faktisk også en også på YouTube også, som har uploadet Formel 1's historie også. Kan bare ikke huske, hvordan video den hedder. Men det er faktisk også meget spændende i hvert fald. Fordi jeg kom jo ind i, da jeg startede med at følge med i Formel 1 i omkring noget, der lignede 85 og sådan noget der. Det var jo dengang der, hvor Neil Mansell og Damon Hill, de kørte og sådan noget der. Så det var jo, og ja, både Alain Prost og Senna, de kørte jo også dengang, så det var faktisk også utrolig spændende at se dem køre. Det var, mens Honda var med Marlboro. Så at det var faktisk, så dem holdt jeg faktisk meget med dengang, ikke? Fordi der var Ferrari jo ikke så voldsomt stor igen. Nå jo, Alain Prost, han kørte jo Ferrari jo. Hvem fanden var det, han, hvem fanden var indkører for Ferrari på det tidspunkt der? For bum, bum, bum. Det kan jeg faktisk rigtig lige helt huske, hvem der lige var ankørt der. Kan jeg faktisk ikke lige helt huske, men det er jo så også rimelig langt til siden. Men nu er vi gået i gang med det der T1 raid der. Så skal vi lige prøve at se, om jeg ikke lige kan vinde her engang. Der skal jeg lige holde tungen lige i munden, fordi der kan styringen godt være en smule under. Så giv dig plads. Nej, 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 nej. Åh, yes, kom så. Yes. Ja, fordi nu er der jo lige pludselig ikke baneræs længere, fordi så skal jeg lige koncentrere mig lidt her. Ja, yes, sådan der, mand. Det. Jeg kører da bare sublimt, mand. Lad os da lige prøve at tage. Hvordan fanden er det lige med skifter det? Jo, det kommer sådan her. Lad os da lige for sjov skyld prøve at se, hvordan det ser ud indenfra. Og selve lyden i spillet er måske ikke lige helt så fint. Nej, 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 nej. Selve lyden i spillet er måske ikke sådan noget at råbe særlig meget hurra for. Som du så sikkert nok sagtens kan høre, så kan man så sige, at de sagtens kunne lave en ny udgave, hvor de måske forbedrede lyden lidt. Det må jeg snart indrømme, men hvad selv spillet, det kom jo til det her på et tidspunkt i 2007 til Xbox. Og det kom vist egentlig også samme år til PlayStation 3, så vidt jeg husker. Og der er i hvert fald achievements til Xboxen. Og den er faktisk rimelig nem at gennemføre, selvom det lige tager et pænt stykke tid for at lige at få alle at lige få alle achievements, og specielt den med, hvor man skal vinde et online race. Det er nok rimelig svært, men hvis man har en ven, hvor man lige kan gøre det, altså lige kan gøre det i noget private eller sådan noget der, så er den selvfølgelig hjemme, men ellers så er det simpelthen bare lige ude i hele vejen, ikke? Så at men der er så ikke trophies på PlayStation 3. Og jeg må sige, selvom jeg har det sådan med selve achievements, at de er selvfølgelig meget gode ting, ikke, når man ser på, at man måske bruger mere tid på spillet for at få de achievements, end man rent faktisk ville, hvis det ikke var der. Så tager det alligevel og fjerner lidt af en smule af lysten til at simpelthen spille det på PlayStation 3, hvor der så ikke er achievements, hvis man så har vendt sig til, at de er der. Så det er også noget, man også lige skal gøre lidt op med sig selv en gang imellem, fordi i princippet er jeg nærmest ligeglad med selve achievements, men så igen, så har man på en eller anden måde vendt sig lidt til dem. Sådan så, at man måske ikke lige helt kan være ligeglad længere, ikke? Men det er ikke sådan, at jeg gider at spille spil igennem flere gange for at få et par achievements. Det gider jeg ikke. Fordi så meget går jeg sådan set op i det. Jeg synes, det er sådan set meget sjovt at få lidt en gang imellem, ikke? Altså, men det er ikke sådan, at jeg simpelthen køber spil efter, og hvor nemt de er at gennemføre for at få de gamer points, fordi så meget gider jeg slet ikke gå op i det. Men der er det jo selvfølgelig nogen, der så gør, og de er så til gengæld også gode til at gennemføre spillet, ikke? Fordi det er jeg så ikke, fordi hver gang jeg gennemfører et spil, så har man så altid det der med, at med hvad fanden altså, hvad skal man så gennemføre eller spille, ikke? Altså, så skal man måske videre til næste spil, alt det der. Så det er måske nok derfor, jeg måske ikke lige gennemfører spillene. Men det var så den her episode 2, så jeg vil i hvert fald sige rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med, og så skal vi da selvfølgelig lige vente med at sige rigtig farvel, indtil vi kommer ind til startmenuen igen. Fordi at det synes jeg da lige, vi skulle, jamen så kom dog videre. Jeg vil sige, der kan man godt mærke, når man kører i
kører de her raid-løb her, der kan man altså godt mærke, at styringen er ikke lige helt up to date med, hvad man er vant til i dag. Men jeg vil da sige, man kan da i hvert fald vende sig lidt til det. Og som du sikkert nok kunne høre i videoen, så var jeg ved at tage bilen et par gange. Men så vil jeg da i hvert fald sige rigtig mange tak for, at du har valgt at kigge med. Og på gensyn næste gang, jeg uploader en video. Hej!